skal til Chile den her gang. Vi skal smage på Alevin Reserva, som kommer fra Undoraga. Den her Alevin Reserva er lavet på Cabernet Sauvignon og Carmenere-druen. Carmenere-druen, det er Chiles signaturdrue. Farven på den her vin er mørk, næsten helt sort. Så det indikerer, at vi skal smage på noget, der er kraftigt. Men lad os prøve at smage. En kraftig og krydret rødvin, lige klar til at drikke, blød og behagelig. Jeg vil anbefale den til rødt kød, til grill, ikke for kraftig grill, og pastaretter.